Nå, møder mig. Åh, Lorentzen. Ja, goddag, goddag. Dog, dog. Der er måske noget at fejre. Ja, det håber jeg sandt, ja. Det glæder mig at høre. Ja, hvordan kan du vide allerede? Det er jo et svært valg. Ja, det er det jo altid. Ja. Og man må også sige, at det var ved at være sidste udkald. Det må man sige, ja. Men helt sindigt. Det skal jeg gøre. Eller skulle jeg hellere sige begge to? Morfar.